Goddag og velkommen til min præsentation af OpenOffice Calculator. Jeg vil vise, hvordan man laver diagrammer og arbejder med formler. I har emnet statistik i øjeblikket, og i 7. A har vi for eksempel arbejdet med at finde ud af, hvilke skostørrelser eleverne har i klassen. Vi fandt ud af, at eleverne havde skostørrelser lige fra størrelse 37 og op til størrelse 45. Jeg skriver 37, 38 og 39, og nu er jeg lidt doven, så jeg markerer de 3 og trækker ned til skostørrelse 45. Jeg skal have lavet en hyppighedstabel, altså en tabel, der viser, hvor mange i 7. A, der har skostørrelsen 37, 38, 39 osv. Jeg skriver nogle tilfældige tal op, for jeg har faktisk ikke undersøgt det helt. Så 2, 1, 3, 2. Sådan. Jeg skal lige have en med 4, tænker jeg. Perfekt. Når jeg skal lave et diagram over min observation, skal jeg markere tallene og trykke på diagram-ikonet. Sådan. Diagram-ikonet ser lidt mærkeligt ud, så derfor skal vi have fat i den her. Vi kan nu vælge mellem forskellige former for søjler, diagram. Eller helt andre typer af diagrammer. Men det vigtigste er, at man vælger et diagram, der giver den bedste oversigt. Fordi at min x-værdier er tal og ikke tekst, ja, så skal jeg ned og trykke på den her data range, og markere den, der hedder first column as label. Nu er mit på engelsk, ja, altså på dansk. Så, men udseende er det samme. Jeg trykker der. Mærk til, hvad der skete i baggrunden. Nu ser den sådan der ud. I kan nu se, at der er 2, der bruger skostørrelse 37 og 1 38. Men det ser lidt mærkeligt ud med de halve. Det kan jeg lave om ved at gøre følgende. Dobbeltklikker her. Jeg skal lige have givet den min overskrift først. Så det hedder skostørrelser. Behøver ikke give det en undertitel, men på x-aksen der ser vi jo skostørrelserne. Skriver det bare en gang til. Og på y-aksen der er antal. Sådan. Jeg trykker finish. Og så vil jeg lige sige, hvis jeg skal have den der væk, kan jeg markere den der, eller afkrydse den. Sådan. Nu vil jeg gerne have, at mine værdier herovre ser ordentligt og pænt ud, så jeg dobbeltklikker på de værdier her. Så får jeg den her markør fra. Så skal jeg trykke scale. Den der ned. Og OK. Sådan. Jeg kan nu gå ind og lave om på min baggrund. Her. Jeg kan gå ind og give den noget farve. Eller andet, jeg nu ønsker. Men det kan I selv eksperimentere med. Det var lidt om diagrammer. Nu vil jeg vise, hvordan man laver formler. Skal man finde et gennemsnit, jamen så skal jeg gøre følgende. Først skal jeg finde ud af, hvad produktet er af min hyppighed og min observation. Det vil altså sige, at jeg skal gange de to tal. Det vil jeg gøre ud fra en formel.
Jeg trykker lighedstegn ind her. Og så trykker jeg det ene rubrik. Der står C8, og det passer, det er C8. Og den vil jeg gerne gange med, og så bruger jeg stjernen her, som der er i min nok-tast, for at vise gangetegnet. Og C8, altså 2, vil jeg gerne gange med B8, så jeg trykker en gang, og nu kan vi se, der står der C8 gange B8, det gør det også der, og nu trykker jeg Enter. Og igen, tager man køren der, og hiver ned, og nu skulle den gerne gange hyppigheden for x med x, altså disse to tal og produktet af disse to tal. Det har den gjort nu. Skal jeg finde summen af disse tal, for at finde ud af, hvor mange der er med i min undersøgelse, jamen så trykker jeg, så skriver jeg sum, og herover så går jeg hen og finder lighedstegnet der, og så finder jeg sum. Der skal stå sum der. Summen af disse tal, altså C8 til C16. Og det ser rigtigt ud. Jeg trykker Enter. Det betyder, at hvis jeg lægger disse sammen her, så giver summen 19. Altså hvis jeg lægger disse tal sammen her, så giver det 19. Det samme gør jeg med denne her kolonne her. Sådan. Gennemsnittet finder jeg ved at tage dette tal, summen af den tredje kolonne her, og dividere med det samlede antal elever i det her tilfælde, som er med i min opgørelse. Jeg markerer feltet, trykker lighedstegn. Det er 18, det er rigtigt. Division, læg mærke til divisionstegnet der. Det skal divideres med de 19. Og igen trykker jeg Enter. Dette tal fortæller noget om det gennemsnitlige skostørrelse. Men dette tal er også et udtryk for utrolig mange decimaler. Og hvis nu jeg ikke har lyst til at have disse decimaler, så skal jeg trykke formater celler og tryk den her ned, og der kan I se, den indikerer, at der ikke skal være decimaler med. Den runder selv op eller ned. Sådan. Så vil jeg også vise, hvordan man finder størsteværdien og mindsteværdien. Igen lighedstegn. Maksimalværdi af disse tal, trykker Enter, er 45, det er korrekt. Max, ja. Fik jeg da trykket helt forkert. Sådan. Og minimalværdi finder jeg ved at trykke mini, og igen markere, og det skulle gerne give 37. Jeg skal lige sige, at gennemsnittet her, man kan også finde gennemsnittet af disse tal her på en anden måde, ved at trykke lighedstegn her, og så trykke average, og jeres middel, og så trykke de her tal ind, hvis jeg ønsker og vil finde det. Så gennemsnittet af disse tal er 86. Det var bare kort om formler og diagrammer i OpenOffice. God fornøjelse.